ud af det blå, så kan jeg ikke se noget, og det gør ondt i hele mit ansigt. Det skulle have været en sjov bytur i Odenses natteliv, men det blev stadig en bytur, Signe Vedersø Kjeldorf ikke glemmer. Så kommer vi så hertil, hvor der står 10-12 drenge. Da hun sammen med sine veninder er på vej hen til en bar, møder de en stor gruppe drenge. De begynder at råbe efter os og have en meget sådan aggressiv opførsel over for os. Så jeg vælger at gå tilbage til dem og spørge, hvad det er, hvad er det egentlig, de siger. Og de bliver ved med at råbe skældsord. Og så eskalerer situationen fuldstændig. Og lige pludselig så kan jeg ikke se noget, og så har jeg så fået peberspray. En oplevelse, der har sat sine spor. Efter jeg blev overfaldet, der havde jeg også enormt meget angst, lige så snart der var store grupperinger. Og det mærker jeg selvfølgelig stadigvæk. Jeg kigger mig altid over skulderen, og jeg har altid noget, ligesom altså, har min telefon i hånden, prøver at ringe til nogen, hvis det er, at, hvis jeg for eksempel er alene. Derfor er hun nu på en mission. Hun har sammen med ungdomspartierne sat sig for at starte et safe house i det odenseanske natteliv. Det gør vi, fordi vi mener, at vi bliver nødt til at gøre noget herinde for ligesom at kunne hjælpe med at gøre det mere trygt i hvert fald at være her. Med et safe house vil jo kunne skabe nogle rammer, som var trygge for folk at gå hen, hvis de har brug for hjælp. Det kan være alt fra, at man ikke har mere strøm på sin telefon, til at man er blevet drukket i byen, eller har været i en situation, hvor det måske ikke altid er politiet, der bliver involveret i det, men hvor man kan få hjælp af nogen. I Aalborg blev der oprettet et safe house, efter Mia Skadhauge Stævn blev dræbt efter en bytur. Her sørger 80 frivillige for, at der hver weekend er et trygt sted at gå hen, hvis man bevæger sig i Aalborgs natteliv. Formanden for Natteravnene i Odense, Ida Simmerhold, byder projektet velkommen. Det lyder rigtig fedt. Altså, jo flere vi er aktører, der uvildigt af hinanden kan hjælpe de unge mennesker i nattelivet, støtter vi totalt meget op om. Jeg synes jo, det er mega spændende, at der er nogen, der arbejder på sådan nogle ting. Ikke? Altså, der er et fint lokal lige der. Det er en meget god idé. Men Ida Simmerhold mener også, at nattelivet er blevet mere trygt at færdes i. I forhold til 4-5 år siden, hvor jeg startede, der er der mange flere unge mennesker, som passer på hinanden. Og det er vi jo rigtig glade for. Signe Vedersø Kjeldorf kunne godt have brugt et safe house, da hun blev overfaldet. Vi kom gående hernede fra. Men hun tror ikke, at det er den ultimative løsning. Altså, jeg tror, det vil være måske naivt at tro, at safe house vil løse alle problemerne herinde. Der vil stadigvæk være noget kriminalitet, som et safe house ikke vil kunne forhindre. Men jeg synes, det er vigtigt, at man i hvert fald skaber rammerne, sådan som man har gjort, hvad man kan i Odense, for at der ikke sker forfærdelige sager, ligesom i Aalborg og andre steder. Så det, jeg tror ikke, det er ikke sikkert, at det vil forhindre det, men det vil i hvert fald måske kunne have gjort noget. Det kunne man jo håbe. Der var også noget overvågning, men det var ikke godt nok til, at politiet kunne bruge det.